Hej, jeg hedder Karl, og jeg hedder Andrea, og vi skal udvikle en video. Og den her er der en pige, der så tager der lang en, der tager jo sin stigen, og den starter. Hvem var det? Din fede ko! Det kan du selv være. Det kan jeg ikke mere, for jeg vil ikke føle på landet. Jeg er faktisk ved at sove i en middagslur. Så er du en lille baby. Det er du. Nå, så tager jeg bare den her dumme pude, giver dig en pudekamp. Du er dum. Det er du også. Du er dum. Gilde. Giv mig typen, eller bliver ved. Nej, hvad snakker jeg med? Gilde. Det kan du selv være. Gilde. Nu går jeg bare. Du går din vej. Nå, så tager jeg bare min egen dyne. Jeg tror lige, at det bliver mere uvenner. Er det her sjovt? Nej. Er det her sjovt? Nej. Men det er ikke sjovt.